Hej og velkommen til min nye serie, jeg er i gang med at lave. Hvad er spændende. Hold nu kæft, det er min serie, det her. Okay, så hej og velkommen til CT FIFAs Gameplayers DK YouTube-kanal. Jeg har valgt at kalde mig det her på grund af... luk røven, Philip. Jeg har valgt at kalde mig det her, fordi ja, jeg hedder det her inde under den her. Og jeg havde ikke rigtig... mit gamle navn, det var ikke så godt igen. Men jeg tænkte bare, at vi tjekker ind på sjovt. Det er lige en sjovt episode mere. Jeg har ikke et liv her indtil nytårsaften. Philip, vent. Kan du ikke bare vente lidt? Og Krell, han kan sgu ikke huske sin kode. Og han vil ikke lave en ny. Og hold nu kæft, mand, der kom sådan en høj lyd. Jeg skal lige have skruet ned. Gå ind i dit rum. Ja, jeg skal lige... Hvad? Nå ja. Ja, I skal lige se noget fedt i mit rum. Jeg har lige lavet det. Er I klar? Så skruer vi lige op igen. Ja. Og så kom der lige Money Cash. Og ja, man kan ikke se det her, men jeg sidder og danser lige nu. Så vi kan lige vente på den her sang slutter. Og så går vi lige ind til Philips rum. Så kan du også få sådan et sæt anlæg der. Kan du se, hvor mange likes der er på det? Det kan jeg ikke. Jeg kan kun selv like det. Og så kan jeg gå ind og sådan, og så kan jeg se alle dem, jeg har liket, hvis nok. Og ja, klokken er sådan 23:04. Ja, og nu stopper musikken. Så kan vi lige gå ind i Philips hus. Sætte noget også derinde. Vil du have det herovre af, eller? Ja, jeg vil have det lige ved min indgang. Ja, det kan jeg godt forstå. Så kan man høre musik, lige når man kommer ind. Okay, så det vi står med stop er højtalerne. De skal bare drejes. Nej, de skal ikke. De skal stå her. Kan du huske, hvor meget det er, den fylder? Det fylder kun én. Gør den? Fylder du kun en lille lort? Okay, er I klar? Og så begynder det igen. Ja. Hvor er min kat? Godt spørgsmål. Misa. Nå, den er der. Det gav mig et chok. Vi hopper lige i poolen. Ja, alt det her har jeg lavet herinde. Bare lige fordi jeg kunne, ikke? Jeg sagde, hvordan det skulle indrettes. Kæft, det er lækker. Jeg skal lige se. Jeg har købt nogle af dem her. Hvor meget fylder de? Vi skal ikke bruge flere. Ja, jeg cuttede lige hurtigt. Musikken er lige stoppet og sådan. Min mor hun kom lige ind og sagde, at vi faktisk skulle til at have i seng her lige om lidt, tror jeg, hun sagde. Sagde hun ikke? Men som I kan se, så har jeg 5 venner på, og klokken er lidt over 11. Så alle ens venner er på i rigtig lang tid, og det er et rigtig fedt spil. Altså, jeg kunne godt foreslå jer, at I kom ind og så der. Og ja, som sagt, Krill han har mistet sin kode. Han kan ikke rigtig huske den at komme ind og sådan. Men ja, han har også lidt køkken. Men det må sgu lige være nok for den her gang. Undskyld for det lille hurtige cut, jeg havde lige lavet der lige pludselig. Men det her, det er mine venner indtil videre. Jeg har selvfølgelig også en del flere. Jeg kan lige sådan 17 offline venner og 5 online. Så ja, I må gerne skrive, hvad jeg skal lave i næste episode. Og ja, jeg har nok allerede optaget den, når den her kommer ud. Men der er ikke andet end at sige tak, fordi I så med den her gang. Og fyr på det lille pikhoved har ændret at sige, har du? Jo. Jeg synes, jeg er mit rum. Ja, skriv det fra 1 til 5 stjerner, og så håber jeg, at I vil se med næste gang, hvor vi kommer til at lave noget rigtig sjovt. Hej hej, og tak for, at I så med i den her lille sjovt video. Jeg er blevet lidt pænere, og farvel. Det var CT Gaming Players, eller hvad fuck det nu er, jeg hedder. CT FIFA Players DK's første
første udtalelse af et navn. Og ja, der kommer flere videoer, men jeg kunne godt tænke mig at høre noget mere musik egentlig. Jo, det er episode 3, og man kan ikke høre en skid musik, kan man? Det er lige meget. Vi køber bare en ny. Men ja, det kommer i hvert fald. Hvad fuck er det? Tag billedet? Nej tak. Nå, men jeg køber... hvad fuck snakker jeg om? Køber? Jeg, jo, jeg køber noget fedt og indretter huset til næste gang. Altså ikke det her. Nej. Jo, også det her. Det indretter vi også. Nej, vi laver et helt dejligt nyt hus. Nej, vi gør ikke. Har jeg egentlig ikke sat noget op i det nye hus der? Det er skat. Jamen, har jeg ikke sat noget op her? Jo, jeg har sat en teleporter op, så den plejer jeg godt nok ikke bruge ret tit. Jeg har lige sat den op for en af mine venner, som åbenbart er hende, Nathalies datter. Hun synes, jeg skulle have nogle teleporters. Så det satte jeg sgu bare op, og så den fører jeg selvfølgelig bare herhen til. Og så har jeg sat noget musik ned op, for jeg kan rigtig godt lide at synge, og jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har fået en hest, jeg har en isbjørn, og Krell, han havde jo en løve, men den blev kikket, så og jeg har et lille gaming setup her. Og en guitar og en kakkelovn og diverse ting. Altså, I kan se på min money. Jeg mister overhovedet ikke. Man får money hele tiden. I ved, den der høje kaching-lyd. Den er skide irriterende af helvede til. Og nu har jeg snakket snart et minut mere end sidst jeg sagde farvel. Philip, ved du hvad? Jeg tænker bare, fucking lækker stol. Og ja, jeg skal have lavet et meget federe rum. Og Ikke band. det kan sgu være lige meget. I det her spil, der gør jeg det. Nå, men vi ses i næste episode af det her. Måske kommer der noget fra mig. Ja, hvis I er heldige, så kommer der noget med Philip. Og hvis det er, så tror jeg lægger en video op, hvor I bare skal stille en hel masse spørgsmål, og så svarer mig og Philip på dem. Men det er nok først, når jeg har en del flere subscribers. Indtil videre har jeg, 6 subscribers, og det er vist ikke nok. Men nej, det skal vi ikke. Vi skal ikke lave en skid. Det vi gør, vi laver den her færdig, og så lægger vi den ikke ud. Det gider jeg nemlig ikke til. Men det vi gør, så kigger vi lige... nej, hvad fuck er det, jeg snakker om? Så går vi i seng, så vågner vi op i morgen, og så begynder jeg at bygge lidt, og så på et eller andet tidspunkt, så optager jeg sgu lige et afsnit mere. Og det her, det bliver... Altså, jeg holder afsnittene omkring de 10 minutter, og hvis jeg... Ja, 2 sekunder. Nå, jeg skal slukke nu. Gider lige lukke døren, Philip. Men tak fordi I gad se med på CT FIFA Game. CT FIFA Players.dk's YouTube-kanal, og vi ses i næste afsnit af... Hvad fuck er det nu, jeg spiller? Sjovt. Ja, sjovt. Ses. Vi ses. Peace out, som Krell ville have sagt det. Hej hej.